Og den kvalitetskontrol, det laver man ved at samle det i en ny fil. Det vil sige, når man nu har arbejdet i sit projekt her, og siger, okay, nu er den entreprise, den er klar, så går man op under calibration her. Man gemmer selvfølgelig, så man har den lokalt, for så har man den sidste nye version af det, så man har en backup på sin maskine. Og så smider man den op i skyen her, ved at sige Collaborate Cloud. Går ned og vælger det projekt. Og der hedder det jo Y6, så den ryger derovre. Og det gør hver, der har deres entreprise, det gør de her. Så når I er nået dertil, det kan være en uges tid inden eksamen. Nu ligger den oppe i skyen her, og man vil kunne se heroppe ved at klikke på ikonet. Så vil man kunne se her, at nu står der, hvis man klikker herinde, BIM 360 skulle der gerne stå. Så den ligger rigtig nok. Det jeg så vil gøre, når alle har lagt deres filer op på den her måde, det er, at en i gruppen går ind og laver en ny. Det vil sige, at de går op og siger files, så siger de new. Så laver de et nyt projekt. Der går man ind og vælger none som template. Ingenting. Den skal jo ikke indeholde noget. Det eneste, vi bruger denne her, det er til en fælles fil, hvor vi samler det hele. Så spørger den lige om, skal der være... Det er selvfølgelig metric. Sådan her. Så laver den altså... de her, der er nogle floorplan, der er level 1. Det skal der ligesom være, kan man sige. Vi kan ikke se nulpunktet. Der er kommet et nyt nulpunkt. Og det nye nulpunkt, det kommer med opdateringen fra 2021 til 2022. Og det ligger under site. Og det hedder internal origin. Det kan man jo lige tænde for. Sige OK. Kan man se det. Det har man ikke kunnet se før. Nu er der tre nulpunkter. Der er internal origin, det er nyt. Så var der project base point og project og survey point. Så nu er der altså tre nulpunkter. Det var der også før, man kunne bare ikke se det tredje. Hvilket var der mange, der klagede over. Så nu er det her. Ligesom i AutoCAD. For den sags skyld er åbnet, så gemmer man det. Og så gemmer man det selvfølgelig under det rette navn. Smider det lige herind. Og det er en fælles model. Og det er, ja, den hedder fælles. Til kvalitetskontrol, ikke? Og den hedder, og hvis jeg ellers husker rigtigt, så vil det her være en F4. Og så kan man sige, hvilken fase er vi i. Der er selvfølgelig også en gruppeinddeling, og alt det her, det er A1. A6, som er udbudsprojekt, og så kan der være nogle andre ting. Det her, det må nok være nok. Så i hvert fald, man lige har de to ting med. Så den gemmer jeg. Det kunne også være, der skulle have stået RI 20 i øvrigt. Den smider jeg så op i skyen. Nej, det skulle jeg ikke gøre. Det gjorde den heldigvis heller ikke. Man skal lige dobbeltklikke sig hele vejen igennem. Den fil, jeg nu gemmer, det eneste, man gør i den fil, det er at linke de andre projekter ind. Og nu kommer det jo lidt an på, hvordan man har koordinater og hvordan det er styret. Nogle bruger altid, at man bare sætter ind til internal origin. Og det kan man også gøre i visse tilfælde. Jeg anbefaler, at man bruger shared koordinater, fordi så er man helt sikker på, at koordinaterne er styret rigtigt. Nu lukker jeg lige denne her ned. Nu ligger jo denne her fællesmodel, den ligger op. Så nu gør man det, man går op under insert, og så sætter man de forskellige link ind. Det første link, som jeg nu sætter ind, det kunne være terrænmodellen. Det kan også være, at man havde nogen, som man ikke havde taget backup af eller noget andet. Men lad os sige, det er terrænmodellen. Hvordan bliver den sat ind? Den bliver sat ind auto, internal, origin, internal. Det var der ikke. Før stod der var origins og origins. Så alle de videoer, hvor jeg siger det, der er der altså mindst og internal. Fordi det er noget nyt. Men det er kun, når man har lavet opdatering af det her, det dukker op. Så har den en bygning linket ind, den fjerner den, det er ganske klart. Så nu ligger det her. Da jeg ved, at herinde det har de rigtige koordinater, så det næste er, at jeg går op under Manage Coordinates, Acquire Coordinates, og så klikker jeg på den der. Så nu har jeg de rette koordinater, hvis jeg skulle tjekke det, det er altid godt at gøre. Spot Coordinate, det er der masser af videoer af det her. Det er fuldstændig som noget af det første. Så kan man se koordinaterne, de ligger her. En eller anden grund, så de ikke er meter. Burde de være. Sådan der. Koordinaterne, tjek dem ud på krak kort og se om det passer. Vi gør det højst sandsynligt. Når jeg har gjort det, så sætter jeg de resterende modeller ind. Bare shared koordinater. Det vil sige, at jeg går ind under Revit Link. Altså det her, det er til kvalitetskontrol, når alle har lavet deres udbud, hvor man går ind og tjekker det. Så går man her ind og finder sin sætter ind bare shared koordinater. Fordi nu har jeg jo hentet koordinaterne, og jeg ved, hvis man ellers opererer med det her, så ved jeg, at alle de projekter, jeg har, de har jo delt det samme koordinater. Og så bliver den sat ind.
Og så skulle den skulle bygningen ligge. Nu har det noget med view range og sådan noget, som er slet ikke, altså det er jo slet ikke sat op her. Men hvis jeg går i 3D, det er jo ofte herinde, jeg måske endda vil operere. Så kan jeg se, at her har jeg terrænmodellen, der er længe ind, og her har jeg bygningsmodellen, som er længe ind. Og de stemmer, det stemmer sådan set meget godt overens. Så nu passer det. Og man har worksets, man kan arbejde med. Hernede, nu har jeg ikke arbejdet med worksets herinde, men det vil man kunne. Man kunne gå ind under VV og arbejde med worksets herinde. Man kan også gå herind og styre de linkede modellers worksets. Det kan I se, det ligger herovre til sidst. Så alle de worksets, der ligger herinde, dem vil jeg også kunne tænde og slukke for. Sådan så, selvom der ligger mange andre ting, jamen så vil jeg sige, hvis det er vinduesentreprisen, men også er noget murværk, sådan noget, jeg vil kun se det workset, der er med vinduer at gøre. Den, der har med murværk, jeg vil kun se det workset, der er med murværk at gøre. Dem, der er med tag, vil kun se det workset, der er med tag at gøre. Så har man lige pludselig de dele af entrepriserne, som de hver sig er lavet, som kun er vist ved. Altså i 3D. Det er 3D-kontrol, vi laver. Det er ikke på jeres details. Det er ikke det niveau. Så her vil man altså kunne samle hele projektet med alle de entrepriser, der er. Det kan være ventilation, kloak, murværk, fundamenter osv. Og så kan man lave en kvalitetskontrol herinde. For der er rigtig mange penge at hente, når det drejer sig om den her kvalitet.